Hej alle sammen, velkommen til video her. Hello everybody and welcome to my channel. Today I'm in Vejle, waiting for one of my YouTube content creator colleagues, and I'm gonna pick him up and drive him to a theme park called Djurs Sommerland, where me and other content creators are making some videos. Hold fast! Vi overhaler! Ja. Så er vi kommet indenfor og står sammen med DTH her. Og vi har de andre gutter herovre ved. Kevin. Og så ser vi kan fange ham ved os. Bart Carbon og den danske brumbas. Is recording. Og Zoom, den er der. Det var sødt, at jeg tager skal have. Landskab. Hvor kommer de ud henne? Og så kan vi over til Jørgen. Der er kun til noget til stadig. Ja. Men det... Har du slow motion på det kamera? Ja. Ved jeg faktisk ikke. Døb ned i sausen. Yeah. Indfør. Yeah. Jamen ved du hvad, Svante, det er sgu okay, fordi så ved man, hvad det er, man vil. Okay, det er jo. Den er hot, og det er også tårn. Hvor er han henne? Hey, jeg troede, jeg kunne filme ham. Nå, det kan jeg så ikke. Wanted, ikke? Så kommer lige. Wanted. Yeah.
Hvor fanden er banditten henne? Banditten er stukket af. Han gemmer sig derovre. Velkommen til den vilde mands habitat. Ja, solen er ved at komme frem. Og jeg får lidt oplevelse. Det er lidt følelsesudtid. Og så vender vi lidt på, at folk kan hente noget mad. We like this very much. Me buy now. Okay. Små restaurant. Ej, hvor hyggeligt. Ja, har de små sådan til runde. Hvad gik der galt? Jo, han har noget mere, han har lige han sidder og vifter med armene helt vildt, og så det er lidt, jeg måtte da gå på. Det er lidt. Eller også så er det fordi, han bliver strømt. Ja, jeg kan det ikke. Woohoo! Kør, for helvede, kør, mand! Ja! Nu jagter hun der fandme, jagten efter den. Jeg kan også vente lige, mens jeg sagde fugl. Det er en fytter. Det er for slagteri med. Så det. Åh, det er så fedt. Så det. Vi kan finde nu igen. Hør der. Se og Hvad er liter? Og han er helt og han ligger 10 år selv. Han er begyndt at forsøge at køre ikke ind i nogen. Ja. Yeah, så fik vi Svante sidste gang. Det er nok en virkelig. Det var jo. Ja, jeg kan mærke, at der er positivt der. Det er helt vildt. Ja, det er vildt. Vi andre aldrig nogensinde har hørt om før. Det er godt gammeldags dansk ord. Det er notorisk. Ja, det er
Næste gang, du skal have Kirsten til frisør. Men her fordi min mave var godt klemt. Men vi rykker videre til næste øvelse. Jeg kommer og sige, at man ikke kan spise. Altså man kan spise is på alle årstider. Bye-bye. Den står på 80, 100. Hans F-stop står på 11. For ISO 200. Det hele kører automatik. Nu kører de den forkerte vej. Ja, jeg skal åbenbart bukke lidt frem og tilbage. Det er for tidligt. Jeg skal bukke noget mere. Jeg skal bukke noget mere. Men den er der ikke. Og så skal det, og så skal det. Der var de. Kom nu over det humpel der, hvad? Nu er lagt sig selv lige til det. De står deroppe. Come on. De trækker godt nok pilsen. Det kan eventuelt ikke. Det er nemt det der. Jeg så ret tænkt, det var rumklaks eller noget. It smelled really bad.
Hvordan var turen sammen? Det rykkede kun. Det gjorde det faktisk. Det var faktisk lidt næste der. Det var det, der blev hamret rundt. Optager vi? Vi optager, ja. Hej og velkommen til. Du er nu i Djurs Sommerland, hvor du nu vil se de forskellige forlystelser. Det gik stærkt. Så hurtigt kan du nå at opleve forlystelseslandet Djurs Sommerland. Og kom endelig igen en anden dag. Tak for kigget. Du er altid velkommen i Djurs Sommerland. 300 rigtig mange penge. Hvis dit dankort så ikke fucker op, så skal du altid huske at have kontanter. Ja. Livet er surt, der hedder Kurt. Det er endnu bare, der hedder Brian. Kom igen en anden dag. Hvis der er sådan, du vil, så siger jeg bare til. Nej, okay, godt. Jamen så trækker jeg lige lidt tilbage her, så kan vi alle sammen være her. De er taget op i den der hedder Juvelen, for at køre enormt stærkt. Den kører cirka jeg tror det er 80 km i timen at komme op på. Men vi har skudt pænt afsted der til at starte med, så det vil jeg nu lige filme, så I kan se det. Ja. Tror jeg. Hvis jeg får det gjort. Okay. Nej, du ser Alexander, så er Alexander. Hvad siger du? Det var typisk joke, der var to, der havde det. Nå. Resten af timen der. Og Svante her. Ja, vi skal over noget at spise nu. Det bliver dejligt. Klokken 15. Ej, der er fandme laks. Nej, jeg skal nok være noget. Det ser fandme godt ud, det her. I bliver færdig med at spise. Jeg er færdig med at spise. Og ikke helt færdig med at spise endnu nogen. Ja, men det er faktisk meget hyggeligt nu. Jeg prøver at kigge kameraet lidt sådan der. Men det ligner sådan noget western tema. Ikke helt, fordi at der er skrue og alt mange ting der, som ikke er i western tema. Ja, det skulle have været stemt. Ja. Og de skulle have været firkantede. Den gik sådan. Den gik sådan. Okay, den søren. Lidt ud, lidt. Den søren. Man kan bare lige øjet. Det bliver på øjemål, det her. Men vi skal ud og prøve nogle flere fødselsser, inden stedet lukker. Så kan jeg bare sende sådan. Nej, hvis ikke den kommer med, så skal jeg nok gå med. Nej, nu kører vi! Vi har brugt på toast, og Svante han er gang i at rode i sin taske. Og vi har Det er hårdt arbejde. Kevin og Alexander med navnebror bagved. Ja. Og så har vi så Brian og Hårdt arbejde. Kenji H.
tager lige toget inden vi henter hele slutter. Slutter kl. 18. Det er lidt tæt på. Ja. Er det bare sådan der? Nej, det ved han da ikke. Det vil du ikke. Det skal du da ikke afsløre. Ja, men det er lige meget, for jeg har vist det til så mange, de kan ikke alligevel. Jeg kan heller ikke. Det er sgu lige meget. Og mere skal der alligevel ikke til. Det skal ikke til dig. Det er jo ikke være for høj lyd, men det er rigtigt. Nu er snart med uler ude i skoven. Det er rigtigt. Ja, jeg synes ikke sådan her. Jeg kan skyde med de blade der. Bare lige lægge det ind over her. Ja. Det kan du gøre med flere. Det kan du også gøre med... Ja, for helvede. Du kan gøre det med mange. Bare de blå. Så er det spørgsmål om at have rundt luften op lige her. Hen over det hul der. Så sørger for, at de nu går lidt nedad. Så laver du overtryk ind i blokken. Det er det, der foregår. Det er sådan der. Ikke, men jeg tror, det kan du gøre det. Det gik også meget, men det gjorde jeg på anden. Jeg var 10 gange på den efter. Okay. Ja, så en hurtig måde at se parken på det her, det må jeg sige. Jeg har ikke op i den der, jo. Men når sangen ikke kører, så er det ikke sjovt. Det kan jeg også. Og vi nåede lige at komme op i fart, drenge. Læg mærke til det. Ja, vi nåede lige at komme op i fart. Okay, tak. Det er en flot farve. Jeg kan godt lide farven. Det er en flot farve. Så du farven? Så du farven? Hvad farve var det? Skriv den ikke på kartoffel. Der var 3, jeg købte op. Hvad er det egentlig? Hvad bruger man det til? Nej, det har ikke tid til det. Hvad mener du? Jeg tror, det var fiskepåle. Hvad er der med dig, at du gør alting? Hvad har jeg sagt, hvad jeg gjorde? Hvad skete der? Jeg sagde dig og Brian. Ja, hvad er det med os? Ja, I gør. Så er vi i Piratland. Der er lige mindre end 40 minutter til, at det hele står lukket her. Jeg tror, vi kan nå det helt store. Men vi skal lige se det. Der er meget lys. Og Svante, han er i strålende humør. Det er skønt. Det bliver varmere og varmere. Jeg vil lige se, om vi kan nå den sidste karusel. Og pludselig kommer nogen til at snakke i telefonen. Jeg kender dig. Nej, men du er sådan godt kendt med pejlemærke, så jeg kan sige til de andre, hvor jeg er. Ja, lige præcis. Skal du prøve den her? Nej. Sådan det alle sammen. Det var det.
tak til White Carbon Yes. og Ginger Ho. White Carbon, den der, det er den der. Det er White Carbon. Der. Og så Kjell P. og Alexander.